så skal man bare pege på logoet. Og så kommer der en video frem. I det her tilfælde, der er det Zuma, der laver saksespark mod Brøndby. Verti3 det er en interaktiv kommunikationsplatform, som bygger på mønstergenkendelsesteknologi. Vi har set det for 50-60 år siden, først anvendt af FBI og CIA. Nu har vi taget det skridt videre og bruger det nu i marketing- og branding-øje med. Og hvordan er det så bedre for mig som forbruger, og hvordan er det bedre for dem, der vil udbyde noget marketing og noget branding? Jamen altså, vi ved jo alle sammen, at ting, som vi oplever og inviteres indenfor i og interagerer i, det er noget, vi husker. Oplevelser skaber genkendelse, og genkendelse skaber hukommelse. Som virksomhed vil man kunne opleve at kunne eksponere sine budskaber og sit brand på en helt anden måde, end man kunne gøre tidligere, fordi at vi får brugeren med. Det gode ved Verti3 det er, at vores platform den understøtter de sociale medier. Og det vil sige, at når det er, vi går ud med vores marketing og reklamer for virksomheder, så aktiverer vi det lag nedenunder den enkelte brugers medieplatform. Så alt, som vi laver, det vil kunne blive videresendt på Facebook og på Twitter og på LinkedIn osv. Så vi skaber rent faktisk en bølgeeffekt med den her form for branding. Vores teknologi den tilbyder mange forskellige løsninger. Blandt andet så har vi en mulighed for at vise en film direkte, som bliver afspillet ved at pege med sit smart device på et stykke grafik. Ikke på en grim QR-kode, men på et smukt stykke grafik. Så vil din smartphone øjeblikkeligt blive vakt til live, og der vil komme en film ud. En anden mulighed er også, at vi kan lave en 3D-animation, som vil kunne bevæge sig og gå i spil med brugeren. Der er så igen en mulighed for, at man kan tage et billede af det, og så kan man så uploade sin gode eller sjove oplevelse på det sociale medie, man ønsker at bruge. Der er lige det problem med at bruge telefonen til datatransmission, og hvis man er i udlandet, så kan man jo risikere, at det kommer til at koste rigtig mange penge. Hvordan løser I den udfordring? Jamen, vi har jo skabt en løsning, der gør det muligt for brugeren at downloade vores app hjemmefra. Og det vil sige, at vores løsning har mulighed for at køre offline. Vi kender QR-koden, den kører online. Det kan vi sådan set også godt tilbyde. Men vi tilbyder en løsning, der kører i stor omfang offline. Og dermed så kan man sige, der sparer man de mobiltakter, som man normalt vil være tvunget til at skulle betale, når det er, man bruger forskellige applikationer i udlandet. Vi regner med, at inden for en 12 måneders periode, så vil vi nå ud rigtig mange steder. Vi startede herhjemme nu og er i gang med at tage fat i fra reklamesiden rigtig mange af de store brands. Vi er i de politiske partier. Vi har fat i både Venstre og de konservative, som vi skal lave valgplakater og valgkampagner for. Vi har fat i rigtig mange store virksomheder i udlandet også, så vi satser på, at vores vækststrategi for 2014 den vil bringe os minimum ud i en 8-9 af de større lande, som vi ønsker at være i. Vi er i 5 lande i dag. Vi er i Danmark, Sverige, vi er i Italien, vi er i USA og vi er i England. Og så er vi også i Tyskland og er påbegyndt Holland.